Induktion er at frembringe en elektrisk spænding ved at føre en magnet igennem en spole. For at opnå en stor induktionsspænding skal spolen indeholde mange vindinger. Magneten skal have meget styrke og føres ned i spolen med stor styrke. Der opstår en spændingsforskel over spolen, men hvis man kun drejer om magneten rundt om sig selv, så opstår der ingen induktionsspænding. Det sker der kun, hvis man fører magneten frem og tilbage i spolen, og for at få størst udslag. Det skal det gøres med stor styrke og høj hastighed, for så ændres magnetfeltet i spolen, og så sker der en spændingsforskel, og der skabes en strøm. Og for at vise dette visuelt vil vi vise forsøgsfremstilling 1, som viser, hvordan man opfører stort induktionsspænding. Vi skal prøve at lave en induktionsspænding, og til det skal vi bruge 2 ledninger, et voltmeter, og så har vi valgt at tage 3 spoler. En på 1600 vendinger, en på 400 vendinger og en på 200 vendinger. Og så skal vi sætte det op. Så fører vi de begge to ind i en jævnstrøm, fordi det vil ikke fungere, hvis man både har en jævnstrøm og en vekselstrøm. Så måler det ikke det samme. Og vi prøver først med 200 vendinger og se hvilket udslag det giver. De giver ikke så stor udslag, fordi at der ikke er så mange vendinger på spolen her. Så vi prøver med 400 vendinger. Der kan man jo tydeligt se, at den giver større, fordi der er kommet 200 vendinger mere på spolen. Så prøver vi med 1600, den største spole og vendinger vi har. Og der kan man jo tydeligt se, at jo flere vendinger der kommer på, jo større udslag giver det. Og jo hurtigere man gør det, jo større vil udslaget også give. Men hvis man jo hurtigere man gør det, så kan voltmeteret have svært ved at måle det. Så det nogle gange kan se ud som om, at der ikke er så mange. Men hvis man skal have største udslag, så skal der være flest vendinger, og magnetens styrke skal være meget høj. Og så skal hastigheden være høj, så vil man få den største udslag.